bag. Op og på rette, kan det hold dem op hele tiden. Vi skal ikke tabe på noget tidspunkt. Kom lille kombinationer fra nu. Sådan der, kan du se? Så sidder den der. Lige præcis som vi skal. Du skal ikke æde de lovgik til det, mand. Kom. Op på tæerne, sådan der. Blok det. Blok det, vi står for, eller så bruger de forreste ben. Og der er ikke nogen grund til at stå huller i luften, Grisner. Kom ind med dit jab, kom ind med det. Kom ind. Sådan der, ja. Ind igen. Fortsæt, når du jabber. Kom, jab nogle gange. Kom ind til modstanderen. Kom ind til modstanderen. Kom nu. Se her, der er hul i luften. Kom nu ind til hende. Op på baraden, de hænger ned med skuldrene. Kom, op, fortsæt. Der er hul i luften, Grisner. Hvor tapper. Ikke noget med det. Du står herude og står her. Kom så ind til hende. Kom nu, fortsæt. Ind til modstanderen. Kom så, der kan se det. Hvad laver vi? Sådan der. Stille og roligt, Mille. Roligt. Kom ind til hende, Karisma. Ind til hende, når du tapper. Mille, det halve skridt, jeg viste dig. Op på baraden, Karisma. Godt der. Brug lige forreste ben. Der, ja. Sådan der. Godt tegnet. Kan du se? Præcis sådan der. Brug meget mere. Det er de bedste våben med dit frontbar, Karisma. Godt det der. Begge to udmærket. Fortsæt. Kom så. Se nu. 30 sekunder. Godt det der. Igen sidder den der. Præcis rigtigt, du fører det for dig. Op på baraden.